Hej alle sammen, og velkommen til den her aftenvideo. Lige nu sidder vi inde og smalle, og i dag skal vi se til ægget. Eller i dag, I har jo set med tidligere, hvor vi har optaget ægget. Og der sker hele tiden noget, og det er simpelthen så spændende. Altså, jeg tror mere og mere på, at vi får en lille unge. Så det er jo et mirakel, og jeg vil også gerne fortælle jer, for der er mange af jer, der skrev, at I ikke forstår, hvordan vi kunne finde et æg. Og så næste dag var det klækket ud. Altså næsten ud. Men det fortæller jeg, hvis I lytter med her. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Det, der er sket, det er, at ægget skal være ca. 25 dage gammelt, før det klækker ud. Det, der er sket, det er, vi tror, at de har lagt ægget ind i den der hule, de sover i. Og vi har ikke tjekket hulen i rigtig lang tid. Fordi de ligger altid og sover i den hule, og vi har jo ikke troet, de kunne få unger. Det har de ikke haft i 2 år. Vi vidste ikke, det var noget med, at de skulle være kønsmodne. Vi tror, det er sådan, at Son har klækket det æg ud for en lille måned siden, og så har hun nu ligget og rodet på det æg inde i hulen, altså den blå hule, de sover i. Hun har simpelthen slidt så meget på den hule, at det er slidt op, så der er gået hul i hulen, og det er faldet ned ægget på bunden. Det er så det, at Malle finder ægget. Og så klækker det ud næste dag. Og det er jo så, fordi det er cirka en måned gammel ægget. Vi har bare ikke set det ind i hulen. Når vi skifter bunden på fuglebordet, så kigger vi jo ikke ind i hulen. Vi ved godt, de havde været nede på bunden og taget noget avispapir og sådan noget putt op i hulen. Eller den hule, de sover i. Men det gør de tit, uden der behøver at være noget. Så det er sådan, vi har nemlig også tænkt på, hvordan kunne der ligge et æg en måned, uden vi har set det. Men det er simpelthen for gemt sig inde i den hule, der nu er hul i, simpelthen fordi hun har ligget der for meget, så den hule er næsten slidt op. Men det var forklaringen på, hvordan det kan være, at ægget allerede bliver til en fugl næste dag. Det er, hun nok har ligget en måneds tid inde i hulen, vi bare ikke har opdaget det. Og så er det røget ned på bunden, fordi der er hul i hulen. Er det? Det var en lang forklaring. Ja, vi har haft det. Det kan ikke ved klikke dagen efter, nej. Nej, det kan nemlig ikke klikke dagen efter. Var det ikke det spørgsmål, var mange ikke forstod? Jo, der er mange, der har skrevet, at de kunne ikke forstå, at det kunne klikke dagen efter, men det er som Sande siger. Det er den blå hule, hun har gemt den i, og der er jo hul i bunden. Ja. Og det er derfor, jeg tror, den ligger der en måneds tid, og så er det faldet ned på bunden. Og det er der, vi opdagede det først. Ja. Så det er en lille fugle ind i øjnene, vel? Nej, han skal nej, jeg bare kigge. Bare ned til ægget, ja, nu skal åbner. Vi jo lige se. Er I spændte? Ej, nu sidder vi om på. Ej, jeg skal se. Jeg slås det. Ikke have, vi åbner. Skal vi ikke have, vi åbner? Nå. Jeg har altså... Prøv at se, det sidder og holder på. Den er altså ved at have gølt noget op. Jamen, det er fordi, den er måske kommet ud af ægget. Prøv at se. Nej, det tror jeg ikke. Jo, prøv at se handen. Jo, det er så godt, der ikke grund til, den gølper noget op. Nej, med handen gølper det op i munden på den sorte, det er handen. Hvad er det, fordi hun bruger det til redden? Sådan en lille tukke. Ja. Det kan også gøre. Nej, nu går hun ind. Jamen, jeg har... Det er helt rigtigt. Jeg så også i dag, at hun tog noget fra bunden, og det der... Hun tager avispapiret der. Ja, hun har også taget noget det der dernede til at bygge røde. Jamen, det er også noget reddestrøgelse, vi har puttet ned. Ja, ja. Vi ser, om vi kan få lov at komme ind. Det er værelsen, hun vil. Vi får lov... Vi ser lige... Nu er de væk, Malle. Er I klar? Jeg tror simpelthen, hun er kommet ud. Ej, I skal da rykke jer lidt. Jeg kan løse. Ja. Må jeg løfte? Er du med? Ej, jeg løfter, skat. Okay, du løfter stille og roligt. Nej, der er stadigvæk bare et æg. Ja, lad nu prøve lige at zoome ind. Jeg kan altså ikke se noget. Der er et æg dernede. Kan I se det? Det kan godt se, ja. Det er svært at se, om der er noget for andre. Ja. Må man rykke lidt på ægget? Nej. Jeg tror, det skal det være. Ja. Men I kan også se, det klækkede lidt, men sidste gang kunne vi jo se en lille fod, der stak ud. Ja, det er svært at se for alt det strøvelse. Ah, for sådan, jeg blev forskrækket. Det er som om, hun pakkede mig, men det gjorde hun nok ikke. Nej, det gjorde hun ikke. Men jeg vil også gerne se. Ja. Mm. Jeg prøver lige at zoome ind. Ja. Sofia, kan du se noget? Kan du huske sidste gang, der stak der en fod? Mm, det kan jeg godt. Kan du se det nu? Det ligner altså bare lidt et tomt æg. Kan kigge ind i min mobil? Det ligner bare lidt et tomt æg på en eller anden måde. Nej, far, lys noget ægget, så kan vi se, om det er tomt, jo. Jeg lyser og lyser. Prøv at se, hvis det er tomt, så skulle der være et eller andet. Jamen, man kan jo ikke se det.
Ægget er ligesom ikke gennemsigtigt. Altså, nej, så skal man jo have det op. Hallo, må jeg ikke se det midt af? Eller mine fugle siger. Må jeg faktisk ikke se? Skal jeg prøve at dreje ægget en lille smule? Nej, det rører det ikke. Nej, jeg rører ikke. Nej. Vi må være tålmodige lidt endnu. Men det var bare fordi, i går var det jo som om, der stak en fod ud, Thomas. Ja, ja. Og hvorfor skulle de gylde mad op i munden på hinanden, hvis ikke der var en unge? Nej, det gør vi heller ikke. Jeg kan se noget mørkt. Ja. Jo, du kan se noget mørkt. Der er noget inde i ægget, Thomas. Jeg kan ikke se. Du ser noget mørkt nede i bunden af hullet der. Der er altså noget inde i det æg. Det er der. What the fuck, jeg faktisk kan se. Kan du se det, mand? Det er mørkt, det. Er det ikke øje? Nej, det er ikke øje, siger du. Jo, det ligner øje. Det kan det godt. Nej. Men det er jo noget med, at de har jo noget hud henover øjet jo til at starte. Ja, de åbner jo ikke øjnene for efter 14 dage eller sådan noget. Den er ikke med øjne i starten, Malle. Hvorfor? Ej, kan du virkelig godt se et øje? Må jeg se, Malle? Ej, det var bare noget, jeg troede. Man kan bare se noget mørkt nede i bunden af hullet. Er der sådan et stort øje, det tæt ud? Kigger de. Okay, jeg zoomer lidt ind. Malle, se om du kan se et øje. Ja, Malle lyser. Hun er god til at lyse tæt på. Ja, bedre end før. Nu skal jeg se det øje. Dernede i bunden af hullet er der noget mørkt. I højre hjørne. Nå, dernede. Ja. Ja, det er svært at se, ikke? Ja, ja. Er det det sorte der? Ja. Det er nok bare det dårlige kvalitet. Det er ikke dårligt, min mobil er god, Malle. Men det er jo virkelig mirakel, hvis det bliver til noget, når hun kun har et æg. Ja. Men jeg har altså læst, at det skulle få 6 æg. Skal vi ikke lige prøve at se ind i hulen, Malle? Men normalt. Hvis hun har blivet ved at lægge nye æg ind i hulen, jo. Normalt siger du, at de slet ikke vil få æg i sådan en lille bur. Ja? Normalt vil de ikke få æg i sådan en lille bur, hvad jeg har læst. Det er jo et mirakel. Normalt vil de ikke få æg, lægge æg i sådan en lille bur, hvad jeg har læst. Der skal det være sådan store voliere, hedder det ikke, Thomas? Jo. Der står udenfor, hvor der er rigtig meget flyveplads. Så allerede der er det jo et mirakel, at de har lagt et æg. Mm-hmm. Strømte ud. Ja, vi lagde en strøm, fordi vi opdagede, at der var hul og ægget røg igennem hulen. Ja, der var hvor vi ikke havde den her røde. Ja, der er ikke flere æg i. Nej. Nej. Og jeg kiggede den anden hul. Nå, så er der altså kun, jeg har kun lagt et putte æg. Ja, det er prøve at kigge, hvis nu har lagt. Jeg prøver at kigge dernede, Malle. Du skal ikke være bange, der kommer altså ikke nogen at tage din hånd lige pludselig. Ja. Der er ikke noget her. Altså, burde vi ikke kunne se det? Ej, sådan en lille hvide æg kan jo også gemme sig i det der redestrøgelse. Jeg tror ikke, der er noget. Nej. Det er bare for, at de siger, at de kan lægge et æg hver anden dag op til 6 æg. Ja, det er jo længe siden, den har lagt æg der, ikke? Så den er jo nok stoppet med at lægge æg nu. Så den jo kun lagt et æg. Det ved vi da ikke. Ja, men normalt vil den lægge 0 æg jo. Ja. Så alene det, der er bare et, det er jo... Og så håber jeg, at det bliver sådan noget. Jeg havde bare håbet, at jeg kunne vise følgerne endnu mere. Ja. At der var noget, der var på vej. Opdatering, der er noget sort nede ved ægget. Ja, det er opdatering. Er I sikre på, at det ikke var ude for ægget? Nej. Nej, det er ligesom i kanten af ægget. Ja, jeg ved. Altså, Thomas, er inden for ægget, tror jeg. Ja. Det tror så jeg. Du tror også på, at der er nogen? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er noget af et øje, måske. Der er en unge. Ej, det er så skubbel, at øjnene kigger ud. Ja. Der er en unge. Kan det ikke huske, i går, der så vi jo en fod? Jo, vi så noget, der stak ud for. Det var en fod. Ikke fod. Hvor kommer overfra, hvis det var nede i vognen? Jamen, den drejer jo vel rundt, den ægget. Nej, det kan den. Den er da rundt. Den drejer rundt. Det er derfor, at den har meget luftrum, står der. Ja, ja. Fordi den drejer rundt og tager vitaminer fra ægskallen. Den skal bruge tid til selv at komme ud af ægget. Den tager nogle vitaminer med sig. Du siger, det tager 3 døgn, ikke? Op til 3 døgn. Nej, det kan jeg ikke klare. Altså, hallo. Er det ikke snart 2 døgn, siden vi fandt den? 1 døgn. Men der er snart gået 2, ikke? Jo, det, og det betyder ikke, at den ikke kan komme ud på 1 døgn. Nej. Det er bare højst 3 døgn. Nå, hvad hvis der er gået 3 døgn? Ej, det er som om, de er en fuld lytter, hvad vi snakker. Ja, hvad snakker jeg om? Er det min unge snakker? Hvor hører den over? Altså, ved øret, det sidder vel ved sådan et øje. Jeg har vel nogle huller herinde ved... Tror du, man kan jo ikke så godt se det. Nej. Nej, men jeg tror, der den har nogle huller der ved siden. Prøv at se, hvordan den drejer hovedet, når jeg snakker. Ja, det er dig, vi snakker om. Jeg tror da, den har nogle huller der ved sådan et øje, den hører med. Hvorfor er det ikke nogen tydelige ører? Sådan ser man bare ud, når man dvævpapegøje, ikke også? Du er så fin. Du er en fin en, men jeg tænker også noget andet. Ja. Seriøst, så tror jeg altså ikke, at
faren ville gylpe mad op i munden på moren, ind i morens næ. Nej, hvis ikke der havde været nogen, der fodrer. Ja. Nej. Det var noget nyt, de begyndte på det. Jamen, mor, det kunne godt være, de bare prøver at lave hulen fugtig, så den ikke fryser. Det tror jeg altså ikke. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Jeg er ikke fugleekspert. Eller ikke mig. Det er Malle. Malle, du er fugleekspert? Nej, nej. Hvad? Hvorfor gylper de allerede handen mad ind i morgens mund? Jeg har altså læst, at de prøver at gøre sådan, at der er fugtigt. Nå, okay. Ja, jeg har også læst noget om, at der skal være meget fugtigt inde i hulen. Nogle sprayer ind der med noget vand eller sådan. For at der må ikke være for tørt. Skal vi så ikke spraye? Nej, det tør jeg ikke. De gør det selv. De finder selv ud af det. Klar, ja, i virkeligheden så klarer hun det også selv i naturen jo. Ja. Så derfor skal vi faktisk ikke gøre noget andet, at give dem fred. Og det er noget af det, der er allersværest, det er at give dem fred. Fordi vi er så nysgerrige, at vi så gerne vil kigge, om vi får en fugleunge. Ja. Jeg har jo lovet Malle, at hvis det bliver til noget med vores lille unge, der allerede er blevet døbt star, så må hun beholde den. Vi skulle altså ikke have flere dyr, men det er da et mirakel, hvis vi ender med at få en lille dværgpapegøje. Hvorfor kan du desværre ikke gøre noget ved det? Nej. Og når den får fjer, den ligner faren mest, eller den ligner moren? Ja. Det er rigtigt. Om den er sort hoved eller rødt hoved? Ja. Og hvis den havde gult hoved, så ville det da være godt til... Altså, jeg tror, den har... Jeg tror, den er sort hoved. Jeg tror, den er grønt. Grønt? Grønt? Så den er blevet forbi pjuske. Den har grønt hoved, den har gult hoved. Okay. Hans vinger er grønne. Ja, pjatter bare. Det er bare drik. Og den har din navn. Ja, pjuske, det sagde jeg også. Ja. Vi driller bare, Sofia. Haha, very funny. Ja, det er siden med dværgpapegøje og ondulat, det er jo ikke været sagt. Det er jo lytter, så vil du sige. Ja, undskyld. Moon, du er altså ikke for at være streng med dig. Undskyld, Moon. Hvad har du gjort med Moon? Jeg har da lige sagt, at sådan havde været at passe med Sofias fugl. Mor, styr så dog, mand. Min fugl har ikke noget med det at gøre. Den er alt for single. Ja, det er klart helt sikkert. Ja, men nu er Moon sur på mig. Mor, min fugl er ikke engang så gammel. Nej, det er bare en lille dreng. Det går ikke. Ej, nu stopper den her samtale. Nå, nu tror jeg, at vi slutter den her video af. Så opdatering er stadigvæk, at han gylper ind i hundens mund. Ja. Og vi kan ikke helt se ikke endnu. Det er den nyeste opdatering. Jeg kigger igen, inden jeg sover. Og hvis der er noget, så kan det være, der kommer en video mere. Men kunne I så ikke lige hjælpe os med at runde 55.000 abonnenter? Det vil være fantastisk. Det mangler 30. Det mangler 30. Bed jeres mor og bedstemor om at gå ind og abonnere. Jeg vil sige, hvis jeg oplever her i aften, at vi runder 55.000 abonnenter. I skal bare trykke på den lille knap herude ved profilen, hvor der står subscribe. Hvis jeg oplever det, så laver jeg en video til jer til i aften. Hvis jeg runder 55.000 i aften. Så vi krydser fingre. Krydser fingre. Tak fordi I så med. Hej hej.